Så hvad er problemet sådan helt konkret? Problemet er det, at Nikolaj, han har ansat en skjal. En skjal? En musikant fra gamle dage? Det er ligesom en coach, nu gør jeg ikke. Hvis jeg havde sagt, at jeg ansatte en coach, så havde du ikke brugt det vel. Nikolaj, han havde en skjal nu her, da han spillede konge, da han improviserede sange over alt, hvad kongen gjorde. Og det gjorde alle på sættet i godt humør. Og den skjal har han så taget med hjem. Mm. Han kommenterer på alt, hvad Nikolaj gør med sang og musik. Alt. Han inspirerer. Han synger en sang, hvis Nikolaj tager en kop kaffe, hvis han går på lokum. Åh, okay. Han sidder udenfor. Han er sgu da ikke med inden. Jeg har en eller anden rollespilsidiot boende i mit hjem, jeg overhovedet ikke kender, som er alt for gammel til at ikke at bruge deodorant. Det er jeg ked af, du skulle høre. Det gør ikke noget. Du skal ikke tage det ind. Nej, det gør jeg ikke. Det er helt fint.